What up, boys? Velkommen tilbage til endnu en episode af Kongerne af Premier League. Vi kan se det med det samme. Vi hopper direkte ud i det, fordi vi har masser af fede kampe i vente. Og lad os bare lige hurtigt tage et kig på det nu. Vi er i gang, fordi vi er jo det her vanvittige, den her vanvittige kampprogram, ligesom Chelsea har været i virkeligheden, hvor vi har Tottenham, vi har City, vi har Newcastle, sådan back to back to back. Og ikke nok med det, så har vi faktisk også lige fået en Carabao-kamp mod Spurs også. Så ja, det bliver en scene, og det fortsætter jo bare. Vi har Brighton, United osv., så der er masser af fede kampe. Den første, som sagt, jamen det bliver altså den her mod Tottenham, så lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Hey, du der! Ja, jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24-turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale i Norge. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro. Og altså ikke mindst hele 2 billetter til Champions League-finalen, som skal spilles i London næste år. Måden du deltager på er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup-turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online-kvalifikationer lige så mange gange, du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen, så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her, så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen, så det er et forsøg værd ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her, og med det sagt, så skal vi selvfølgelig bare tilbage til videoen. Og vi kommer til at stille op på følgende måde. Det er med Robert Sanchez på kassen, og i forsvaret har vi altså Chilwell, Badiashil, Fofana og Reece James. Thiago Silva var meget, meget træt. Han har ikke særlig meget energi tilbage, så det er derfor, vi kører med Badiashil i stedet for ham. Midtbanen selvfølgelig, den ser ud, som den altid gør. Det er Caicedo, Llorente og Enzo Fernandes, og de 3 foran heller ikke så meget kommet der. Det er selvfølgelig Vinicius Junior, Nkunku og Sterling. Ej, okay, det er godt lavet. Det er godt lavet. Hvordan scorer vi ikke første omgang? Oh my god, oh my god. Jeg vil gå fuldstændig amok der, men vi får altså målet med Nkunku. Heldigvis står han på resten på det tidspunkt. Jeg aner ikke, hvordan Spurs blev så presset der. Vi går op med 2 mand i højt pres, men stadigvæk, de burde kunne spille ud af det der. Men det er en fantastisk start, det der. God plads her. Der er ikke rigtig nogen, der går i Sterling. Vi mangler en indover. Den der, den skal vi have meget, meget lav af, den der. Ja, det er rigtig godt spil det her. Kom så Nkunku ind i banen over til venstre benet. Hugo Lloris, det skal op med en meget, meget stabil redning. Og her bliver der ført til her. Der har ikke været de store muligheder egentlig. Vi har siddet på det meste. Og det er også fuldt fortjent, at vi får en indtil videre i hvert fald. Ej, hvad er det for en elendig aflevering det der? Come on, Sanchez. Vanvittigt taget. Hvad er det for en fuldstændig håbløs aflevering, der blev lagt der til Vinicius Junior, altså? Der var simpelthen ikke frispark. What? Vanvittigt. Han er nede med skade nu og alt muligt. Jeg ved ikke lige, om vi skal lave noget udskiftning her til sidst, for at se Vinicius Junior, han er skadet. Ja, fucking great. Det var da sådan en fuldstændig vanvittig tackling, der blev fyret om. Intet frispark eller noget som helst. Fuldstændig til grin. Nå, vi skifter Mudrik ind. Og jeg vil egentlig gerne have en Malagusto ind også. Så lad os prøve med en Gallagher i stedet for Enzo. Vi skal have nogen, der kan løbe lidt med i hvert fald. En god mulighed det her, hvis vi måske lige kunne nå ned. Vigtigt det der, Fofana. Come on. Nej, hvad er det igen, de der afleveringer der. Det er jo totalt pinligt. God blokering i første omgang.
Nej, nu stopper det, nu stopper det. Hvordan bliver de ved med at komme igennem? Hvad er det for et spil, det her? Hvad er det for et spil? De bliver ved med bare at komme igennem. Vi skyder den bare ud, fuck it. Vi vinder 1-0 her. Hvor er det fuldstændig sindssygt, hvordan EA legit til sidst så obvious prøver at give Spurs et mål. Det er ligegyldigt, hvad vi gør. Den havner hos dem hele tiden. Jeg kan ikke få bolden, når der er kontrol eller noget som helst. Fuldstændig til grin. Vi tager sejren, og vi skal langt væk her, og vi skal hurtigt videre. Det var ikke kønt, det her, på nogen som helst måde. Og det ene mål, vi får, var også... Altså, man kan sige, vi vinder bolden højt op, og skal bare score på den første chance, vi har. Så er det heldigt, at den falder tilbage til en Nkunku på reposten, men så er det ikke så meget at komme efter der, det er stadigvæk fortjent ordnet set i hvert fald. Så vi videre. I kan da bare komme. Let's go. No fucking way, dude. Han er ude i 3 måneder, Vinicius Junior. Hvor er det latterligt? Hvor er det til grin? 3 måneder. Ja, we are fucked. We are so fucked. Oh my days. Det her, det bliver noget fucking lort. For at sige det meget pænt, jeg kan ikke bruge pæne over end det må jeg indrømme. Det bliver virkelig, virkelig nogle lange 3 måneder. Vi skal så meget ud og se i her andre transfervinduet, vi kan gøre, fordi lige nu, så er det altså Mudrik, der skal være ud på den kant der, og Madueke måske som en erstatning. Alle spillere. Og igen, det var en fuldstændig vanvittig takling. Det var en fuldstændig vanvittig takling, der blev begået. Ingen gang noget frispark. Det var så sygt i hovedet. Men ja, vi har jo sådan set Spurs igen. Vi har lige slået mod Carabao-koppen. Nu har vi dem så, bare på Tottenham Hotspur Stadium i Premier League. Og vi stiller vel egentlig bare op som forventet. Vi har Robert Sanchez på kassen, og i forsvaret er Thiago Silva tilbage. Den er centerback-par med Fofana, og de to backs er Chilwell og Reece James. Midtbanen selvfølgelig som altid, Caicedo, Enzo Fernandes og Lorente. Og op foran har vi altså en Nkunku. Raheem Sterling, og en mand, vi er nødt til at tro på, kan steppe op, det er Mykhailo Mudryk. Og det er faktisk ikke dumt, det her. Det er faktisk ikke dumt. Vi starter godt ud igen med lidt pres på. Det er fint, det her. Det er faktisk rigtig godt spillet, det her. Finder Sterling. Igen Sterling. Hugo Lloris, hvordan tager du den der? Hvordan tager du den der, bro? Are you kidding me? Hvordan tager han den der? Okay, vi får en lille hjørnspark. Lægger den ind her. Så er det Mudryk. Kom så, Mudryk. Vis os, hvad du har. Afslutningen. Det er fint. Så bliver der flyttet til halvleg der. Ja, 0-0 ved pausen. Spurs har haft absolut nada chancer. Vi har haft 3 rigtig gode. Eller 2 rigtig gode, vil jeg sige. Vi skulle også have scoret på minimum en af dem. Men ikke så meget. Eller så komme efter der. Meget stille og rolig kamp. Men ja, lad os se, hvad det kan blive til i anden halvleg. Det er fint boldomgang, det her, Mudryk. Men god mulighed, Mudryk. Han fucking gør det. Han fucking gør det, Mykhailo Mudryk, mine damer og herrer. Hvad er der lige galt der? Hvad foregår der, mand? Af alle spillere, så er det selvfølgelig bare Vinicius Junior replacement, vi smækker ind. Og han gør det der. Hvor er det lækkert lavet. Som jeg også sagde, fantastisk boldomgang. Det der, det er altså bare et godt træk. Og den sidder så yderligt, som den næsten kan. Det er vanvittigt godt lavet, det der. Det er sindssygt godt lavet, det der, Mudryk. Let's fucking go. Og så er der god mulighed igen her, det er Mudryk igen. Brug din pace, Mudryk, det er det, han kan. 90 plus i pace, han skal bare have direkte kurs mod mål. 1-1 mod Hugo Lloris, og han fucking gør det. Oh my god, oh my god. Af alle fucking spillere, så er det bare Mykhailo Mudryk, der gør det igen. Og det er bare så fantastisk, og det der viser han lige præcis, hvad han altså også kan bruges til. Vanvittig pace, der er ikke nogen, der kan følge med ham. Han er helt alene, tager det rigtige træk ind i banen der, og så skal den jo selvfølgelig bare sætte der, og det gør den der også. Og så er det 2-0 til os, det er pludselig lækkert. Lad os få lavet nogle udskiftninger, mens vi er i gang også. Fordi, ja, nu har vi en 2-0 her. Hvad skal vi egentlig gøre? Lad os få smidt en Jackson ind, Lavia i stedet for Caicedo. Lad os bare få brugt de, sådan, de udskiftninger, vi ikke sådan rigtig plejer at lave så tit. Vi kan se, at vi har også en Conor Gallagher i stedet for Enzo. Why not? Hvis jeg kan få lov til at ramme ham, det kunne jeg ikke. Let's go. Og så har vi altså også en Madueke. Han kan få lov til at komme ind i stedet for Mudryk, fordi Mudryk er også meget træt efterhånden, og han skal altså også lige have lov til at blive, klappet af banen der. Det er godt, at det der Kulusevski. Jeg skal lukke ned for ham. Hvad laver jeg?
Det er fuldstændig håbløst forsvaret af mig, det der. Jeg oversat sig bare på alt, jeg gør. Oversat sig fuldstændig fra start til slut. Det er fuldstændig elendigt lavet mig. Lækkert det der. Finder Lavia. Spiller den faktisk godt rundt her. Stirling her. God aflevering. Indlægget der. Til Marcos Llorente. Og der skal der simpelthen være lukket og slukket. Den skal bare sidde der, den der. Det er rigtig, rigtig skidt, for nu har de altså en god omstillingsmulighed her, Spurs. Ah, come on, man. Jeg magter det ikke. Vigtigt taklet det der. Få den væk. Ja tak, hvor det er vigtigt. Kan vi lige få en sidste mulighed? Det kunne vi ikke, men vi fik forsvaret det. Holy shit. Mit hjerte begyndte at pumpe hurtigt der til sidst. Jeg havde ikke magtet, hvis Spurs skulle have fået en 2-2 med her, for det havde været det mest ufortjente, jeg nogensinde havde set. Heldigvis så holder den altså hele vejen hjem, og vi vinder vanvittigt fortjent 2, kun 2-1 her, men Modric, min damer og herrer, han fortjener applaus her. Han steppede op i den her kamp. Fair play, der er altså ikke meget at komme efter der. Han er bare, ja, han var the man for the big occasion. Og så er vi altså kommet til den helt store kamp. Tjek lige det her, det er nummer 2 mod nummer 1. Begge hold kun spillet 11 kampe. City er pt. Ikke bare ubesejret, de har ikke smidt point endnu. 11 sejre ud af 11 mulige. De er altså på 33 point. Vi er i godsøjen kun på 27. Vi har desværre tabt 2 selv. Så jeg vil sige, at det her det er en kamp, hvor ja, man kan sige, at City kan for alvor sætte noget afstand ned til os. Og på den anden side, vi er simpelthen nødt til at vinde den her kamp, hvis vi har ambitioner om at spille med om titlen også. Så ja, der er ikke så meget at komme efter, vi skal da bare i gang. Og hvor er det også bare en skam, at vi mangler Vinicius Junior i sådan et pakket kampprogram her, hedder det. Også fordi det var en fucking kopkamp, han blev skadet i. Hvor er det vanvittigt. Men ikke så meget at gøre der. Vi har altså holdopstillingen her mod Manchester City. Det er Robert Sanchez på kassen med Reece James, Fofana, Thiago Silva, Chilwa nede i forsvaret. Midtbanen, Caicedo, Llorente og Enzo Fernandes. Og foran er så Sterling, Nkunku og igen ingen Vinicius Junior, men Modric. Han spillede sig varm sidste kamp, så vi skal jo selvfølgelig bare håbe på, at han kan fortsætte det. Så er der altså bare pace igen for alle pengene. Men Kyle Modric, hvorfor er der ingen, der løber med? Kom nu! En Nkunku her. Afslutningen. Brother, så i hans løb. Han stod legit bare og kiggede. Vi har den dog endnu. Faktisk rigtig godt spillet. Der var offside. Men I'm sorry to say. Hvad lavede en Nkunku? Modric, han flyver afsted. Kun Nkunku, han står sådan nærmest og går på midten af banen. Altså, det er jo fuldstændig til grin, at han ikke løber med der. Åh, KDB, man. Wow, hvor er det godt spillet det der, City. Hvor er det lækkert spillet. Der var offside. Åh, thank god. Der var heldigvis offside, jeg skulle sige, men det var et og mame et godt opspil, de havde for gang i der ellers. Ej, var der god plads derude til Enzo. Ja, vi skal bare prøve afslutningen, Enzo. Hvor er det synd, den går lige forbi stolpen, den der. Modric her, samler op. Til Marcos Llorente. Det er synd, vi ikke lige kan få vendt rundt der. Men spørgsmålet er, om der ikke bare bliver flyttet af her, det gør der også. 0-0 ved pausen. Jeg er faktisk ikke utilfreds med, hvad jeg har set overhovedet. City har været farlige én gang, og det var der, de havde offside. Men udover det, jeg vil faktisk sige, at det har været en meget chancefattig kamp. Men der har været flere muligheder, som vi sjovt nok ikke har set, fordi det er ikke blevet til nogen stor chance eller noget som helst. Men jeg føler bare, at der er så meget plads. I så det jo faktisk der til sidst, der får vi en afslutning af sted med Enzo. Der har været flere af de muligheder, hvor jeg faktisk har kunne spille den godt igennem. Fået god plads op på deres halvdel, nærmest deres tredjedel. Så altså jeg føler egentlig, at vi godt kunne få et eller andet ud fra den her kamp, hvis vi selvfølgelig kan fortsætte med at spille, som vi gør. Oh my god, en vanvittig redning af Robert Sanchez der, mand. Og der er kvarter tilbage. Hold nu kæft, jeg tror ikke, jeg har haft bolden i anden halvleg nærmest. Det er jo en fuldstændig vanvittig... Ja, boldtid er præcis 67% til City. Legit, de kørte bare rundt frem og tilbage i City. Jeg kan umuligt gøre noget for at få fat på bolden. Så ja, heldigt at Sanchez får en fin redning på der. Vi er nødt til at lave nogle udskiftninger. Vi prøver sgu at smække en Madueke ind der. Og hvad kunne vi ellers gøre? En Badiashile måske i stedet for Thiago Silva. Det gør vi sgu. Og jeg har bare ikke rigtig så meget mere at skyde med. Skulle man prøve sådan 4-2-2-2 måske.
Og så kører det sådan her måske. Og så lige få smækket en... jamen, hvad fanden kunne egentlig gøre? Sådan der. Sterling der. En Kunku derop. Og så skal vi have en Nicholas Jackson op foran. Vi prøver et andet. Ej, det er faktisk en god mulighed det her. Madueke. Masser af pace. Come on. Han skal vel bare en afslut. Skal han ikke det? En mod en. Og han gør det. Han fucking gør det. Han fucking gør det, mine damer og herrer. Madueke. Lige kommet ind. Legit lige kommet ind. Oh my days, bro. Hvordan havner vi i den her situation? Seriøst. Hvor er det sygt. Pep Guardiola, ja tak. Pak ned, Guardiola. Vi har lige ændret sin 4-2-2. Kraus masterclass. Kraus masterclass 4-2-2. Madueke kommer ind. Vanvittigt kontraangreb vi kører. Jeg aner ikke hvordan vi får så meget plads, men det var det jeg snakkede om i første halvleg. Vi har mulighederne for det, og nu skal den altså bare forsvares hjem den her. Come on. Sidste mulighed her. Der skal lukkes ned for Haaland. Det gør der ikke. Alvarez igennem. Få den væk. Og der bliver flottet af, bro. Vi gør det. Vi fucking gør det. Hvor er det sindssygt, det der. Sikke en dramatisk afslutning på kampen her. Og det er altså lige efter Haaland selv har haft en kæmpe chance, hvor Robert Sanchez laver en vanvittig redning. Vi tager altså de 3 point mod Man City første gang. Ikke bare de taber, de smider point overhovedet. Og dermed indhenter vi dem altså også med 3 point. Det her, det var en magt demonstrationer, og den der 4-3-2, den gjorde hele forskellen til sidst. Well, vi har lige hurtigt et par ting, vi skal deal med. Vi kan se, først og fremmest, så har Manchester United simpelthen putt 15,5 mil på Marlo Gusto. Nej tak. Der er ikke så meget at komme efter. Og så har vi faktisk også prøvet at se ham her, Dylan Williams, mine damer og herrer. En spiller, vi har forsøgt at få lejet ud en milliard gange. Har aldrig rigtig sådan gået igennem sådan, så handlen kollapsede eller noget som helst. For jeg der ser mig tilbage i de første par episoder, I kan huske det. Det var nærmest synd for ham. Det blev ved med at kollapse. Nu ligner det, der måske er lys for enden af tunnelen. Pendikspor, jeg går ud fra, det er en tyrkisk klub, har simpelthen sagt ja til at leje ham i 2 år. Så vi siger ja, og så ser vi, hvad der sker. Og med det, så er der heller ikke mere at komme efter for den her episode her, fordi vi kan se, at vi har Newcastle i den næste. Og som jeg nævnte i sidste episode, så vil jeg gerne lade være med at bruge alt for mange, spille alt for mange kampe per episode, når vi har et så fedt kampprogram, som vi har. Det var noget andet, hvis vi havde mødt sådan, ja, Luton og Brentford og City i sådan samme episode, så kunne man godt sige, okay, vi spiller City-kamp, men simulerer måske 1 eller 2 af de andre kampe. Men her, der er simpelthen så mange fede kampe, de skal alle sammen spilles. Det synes jeg simpelthen, de skal. Og også bare fordi, se hvilken kamp vi lige fik ud af det. Så ja, vi holder altså for nu her med Newcastle næste episode, og derfor er det heller ikke andet at sige, end det var en fornøjelse, mine damer og herrer. 3 kæmpe vigtige sejre, vi får her. 3 meget intense kampe oven i købet. Men fortjent alle 3, vil jeg sige. Tak fordi I så med alle sammen. Fornøjelse som altid, og så ses vi bare i næste episode. Peace out.